Goddag. Hvad fejler vi så? Er det rigtigt, som en af mine venner siger, at man med silikone, der kan man få gjort sin større? Altså, det er en, jeg kender, der siger det. Ja, det er korrekt, at man kan forøge størrelsen af penis ved hjælp af silikonemasse. Helt op til 20% i både omfang og længde. 20%? Nå, det er lidt i underkanten. Jeg kunne nemlig godt tænke mig, det var mere i retning af det her. Du godeste. Sikken en. Og den er jo sort. Ja, det er fordi, jeg tænkte mig selv, nu er jeg sgu til det, så når det skal være, så skal det være. I den størrelsesorden findes der ingen medicinsk metode. Men der er et gammelt husråd. Tag 2 store sten og bind snor i dem. 2 store sten, bare bind snor i, ja. Og enden af snoren binder du fast i kalorius. Den binder sig bare fast i kalorius, ja. Og så kommer du herop igen om 14 dage. Så siger jeg tak. Næste. Goddag. Nå, er den begyndt at blive større? Nej, men den er begyndt at blive sort.